Familien Hansen bruger jordvarme til opvarmning af deres hus, en luft-til-vand-varmepumpe til deres pool. Det er blevet væsentligt dyrere at bruge varmepumper, da de ofte arbejder i de dyre timer i døgnet. Heldigvis findes der en simpel løsning. Herr Hansen har en stor varmebank i sin pool og i sit fundament, og har derfor ikke brug for at bruge strømmen, når den er dyr. Varmebanken virker nemlig som et batteri. Herr Hansen ringer til sin lokale varmepumpemand og får installeret SGX-enheder fra SmartGrid X. Når enheden er installeret, skal den kun opsættes med abonnement for at sikre den løbende levering af data til varmepumpen. Familien Hansen kan nu spare 15-25% i energiregningen på opvarmning og kan endda selv finjustere sine enheder efter behov.